Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der har vi stadigvæk i København. Men i dag skal vi i zoologisk. Ja. I dag er vi zoologisk, skal vi i zoologisk have. Og det bliver rigtig hyggeligt. Og vi skal også, skal vi ikke også kanalrumfart i dag? Jo. Det skal vi også. Og jeg tror, vi skal køre. Jeg tror, vi skal køre S-tog, eller måske skal vi køre, eller skal vi køre S-tog? S-tog og bus. Okay. Vi skal køre S-bus, S-bus, S-tog, S. Ja. S-tog og og bus skal vi køre med. Ja. Så vi ses bare i zoologisk have. Hej, hej. Så er vi simpelthen nået til zoologisk have. Det er dejligt. Og nu er vi her. Nu er vi her sørme. Se, er det bare fint? Så er det bamse der. Og en gorilla. Vi er simpelthen kommet herind til fuglene. Se, der sidder nogle fugle der, og der sidder en and der. Og en flamingo er derhenne. Og så flyver der sådan en fugl rundt, og så sidder der også nogle fugle deroppe. Og det er bare rigtig dejligt. Se, sådan. Se, der flyver. Se, og så er en isbjørn lige her. Og derhen. Og så sidder der en masse fugle. Det er bare det. Det er bare fedt. Og der er vand der, og så er glas der. Så er der en løve derhen. Fedt. Så er der lige en isbjørn der. Står lige der og kæmpe. Der er bare så ærgerligt, der ikke er nogen isbjørn, jeg tror jeg plejer at hoppe ind i. Der er nogle viner, sidder en del der. Nogle deroppe. Nogle også, der er bare vandet. Isbjørn er her, tror jeg. Mere. Eller... Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Sidder der en hvid snevul der. Og så sidder en lille hund dernede, tror jeg. Hvad er det der? Er det din familie, der er hernede? Ej, der er sådan nogle rensdyr, tror jeg, der herhenne. Og så er der bare en bjørn der. En kæmpe stor bjørn. Hej bjørn! Og det står her, bjørnen den der. Spiser gulerødder. Bøfler, tror jeg det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er nogle dyr. Så er dem der. Det er sådan en lille bjørneunge der. Og sådan en mor og bjørneunge til. Så er der ulve herinde. Kom tilbage. Bag. Lige der. Må ikke se hovedet af den. Lige der. Se, der er to. Elefanter derovre. Så var der en eller anden, der skreg med, virkelig til den var lidt sur. Skal vi se, om vi kan få den til igen. Tror jeg ikke. Okay, mand, den er sur. Det er sådan en lille elefant dernede. Og den skal lige noget der ikke. Løber den lige. Åh, mor! Den er den så sur, den.
De laver noget herinde. Noget med nogle pandaer. Er den sur eller hvad? Ja, det står jo. Prøv at se. Prøv at se der. Der står bjørnen lige og klør sig der. Det er dejligt, ja. Hun må Rudolf lige løbe den der. Hej Rudolf. Og så står den sådan, hun kommer ind til abefamilien. Lige her. Hej. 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 Jeg kan ikke, hvad der er derinde. What the fuck? Se, det kommer lige. Abbe og skælpe. En skælpe. To abber og en skælpe. Og så sådan en dems der en skælpe. Det er en orange abbe. Hvor så der sidder en abbe her. Så der kravler en derop, men så sidder der en der. Der. Hvis det er op, det er fint. Så hænger den der med røven til os. Ja. Prøv at se den der, den sidder bare der. Og den skal hvad? Hvad? Jeg skal ikke det der, Eva. Nu prøver, hvis du går om på den anden side, så kan du filme den der. Ja, den er skæg. Men prøv lige at se her, der sidder sådan en abe her. Der er aber her. Prøv at se den. Prøv at se den. Er der en abe der? Prøv at se den der, den er bare relax. Undskyld for caféen. Relax. Alle dem der. Se. Jeg kan lige sådan nogle kænguruer her og chiller. Jeg kan også gå derind, men det magter bare. Hallo. Når jeg struster herinde, så får den sådan, at det er mig, der kan løbe hurtigst til fugle herinde. Sådan en kofugle, hvad fanden? Hej. Hvad med dig? Så har vi på vej en eller anden skrænskov. Så, men der er solen her. Så er solen her. Det er jo en dagsfyr. Der er ingenting. Ja, nu er der ingenting. Der er sådan nogle små dørvinder, tror jeg. En eller anden dør. Hvor kæft det varmt derinde. Oh shit, du ser mig lige på det. Er du fredelig? Du er ikke så fredelig, tror jeg. Nu står en der. Se, så fredelig ud. Lige her, så har jeg holdt det.
Så går du lige herind, for der er masser af slanger og alt muligt. Andet lort herind. Sådan er det. Et eller andet klamp dyr, tror jeg. Jeg hader sådan noget. Sådan er det. Bladet bevæger sig. Sådan er det her. Ej, jeg hader det. Men der er der for dyr. Tak fordi I så med på den her vlog, som jeg var Floris have i dag. Der filmede jeg faktisk meget mere, men grunden til at stoppe videoen allerede nu, det er faktisk fordi, at der ikke er mere plads på min telefon. Så jeg bliver nødt til at stoppe her. Vi ses. Hej hej, og vi ses i morgen, så skal jeg nok få slidt nogle videoer. Ses i morgen, hej hej.